Han har nærmest også vinen og brødet og det hele med. Jeg har været lidt efter hans mor et par gange. Det er han ikke så glad for. I have been there 3 times. Sammen med Liverpool. Men altså, der er ikke så mange, der gider at snakke med ham. Han har spillet Brøndby. God tackling, og så lige hurtigt op. Vodka. Vodka. Me like vodka. Vi kalder ham Ruska. Det betyder russer på slovakisk. Så det er sådan set det eneste, han forstår. Vodka, ruska og... Stole. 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 Sige, at jeg fik et andet billede af ham efter afslutningsfesten sidst. Ja. Altså, der var han fremme i skolen. Ej, Dennis er en... han er sgu egentlig en meget, meget sød fyr med et glimt i øjet. Han er nok også en af dem, der kunne blive lidt bedre til engelsk, men han... Også en af de typer, man ikke vil møde i en mørk aften i en gyde, ikke? Han er nok ikke en af dem, der står øverst på listen. Han kan godt se lidt... altså, der er en grund til, vi kalder ham russeren, ikke? Han har lidt de der døde øjne der, og det der stone face der. Ikke mange smil, man får ud af ham, men han er en rigtig god dreng. Ja, det er han faktisk. Han er en rigtig god dreng. Han er meget mere en kriger, end man egentlig ser. Og en, der er, måske på hans tidligere klub har været... lidt mere fremme i skoene og har fyldt lidt mere i omklædningsrummet. Så altså, det kommer vi til at se på et tidspunkt, tror jeg. Men lige nu der er det lige sproget, han skal over først. Vi har jo... Løfner, Jan. Ja, det er jo lidt ligesom, så er det ligesom sådan et gammelt damplokomotiv, ikke? Hvor så har vi Jan Forst, så har vi Uders, Michael og Dennis Bærst, ikke? Ja. Og så det er ligesom sådan der, hvor de går hen. Og det kører bare. Det kører bare på skinner. Vodka. Vodka. Me like vodka. Vodka og en god tackling. En god tackling, ja. En god tackling. Det... God tackling. Og så lige hurtigt op. Vodka. Ja, han var i hvert fald glad til afslutningsfesten. En rigtig god tackling. Rigtig lang clear. Ja. Så han bare glider 10 meter. Ja, det tror jeg sådan noget. Det... Jeg har ikke han bor ude. Han bor ude i Havnholm. Er han sammen med Michael sådan så? Ja, jeg ved ikke, om de bor sammen faktisk. Men jeg tror, det første, han gør om morgenen, det er lige... Vi kører en enkelt. I stedet for så, kaffe? Ja, i stedet for kaffen. Så kører han lige... Og når han kommer hjem... Hvad skulle han lave? Eftermiddagskaffen. Man ser jo ikke så mange andre end Michael, tror jeg. Men de sørger sammen hele tiden. Så. Jeg tror, han er typen, som en lur. En eftermiddagslur. Og så står han op og går over til Michael. Og så hygger de sig. Så hygger de sig. Michael spiller også computer, ikke? Jo, han spiller også computer. Men gør Dennis også det? Det er lidt i tvivl om. Men så sidder de... Forsættelsen følger. Han har vel en smagsproppet vodka eller noget. Jeg tror, han er jægeren ude at dræbe dyr eller et eller andet. Så han skyder dem fra altan. Han står på sin altan og skyder duer. Så sidder han vel bag ved Michael. Når Michael sidder og spiller computer, så sidder han vel bag ved og kigger. Ja, det går godt. Det går. Ja, man har lidt bedre stil end Jan, men jeg ved ikke. Nu... Ej, Jan, det er helt skidt, men... Altså, jeg har lagt lidt mærke til de der drenge på de der lande der. De er meget, meget glade for træningsdragter. Altså, det vi kalder søndagstøj. Det er jo bare søndag på den hverdag. Han kan rigtig godt lide den der stumpe buks. Vi andre har jo lange bukser på, men Dennis' det går jo op til halvdelen af lægen. Jeg ved ikke, om det er, fordi han ikke kan finde... Stumpe bukser? Han kan jo ikke finde bukser i hans størrelse. Okay. Eller også så gør han det med vilje. Jamen, jeg har kun set ham i joggingtøj. Ja, det er mest jogging. Ja, det er sådan en, det er ikke en 3/4, vel? Det er sådan, jeg ved ikke, hvad man skal kalde det. Ja. 4/5. Måske han ikke fundet ud af, hvor byen ligger til at købe nye bukser endnu. Det går godt. Jeg synes, han til trods for, at han selvfølgelig har, vi har lidt problemer med kommunikationen i dagligdagen på nogle punkter, så er han stadig meget modtagelig for at prøve at lytte efter og har et godt glimt i øjet alligevel. Og, man kan bare mærke, at han er en god Han har store ører. Det er derfor, han er det.